har 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Og er lidt sent på den. Men båd nummer 9 ligger forrest. Der gik 5 sekunder før den første båd var over linjen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Okay. Der blev vi luffet. Nummer 3 hænger lidt i bremsen. Rul. Det går ikke for hurtigt. Ja. Båd nummer 8 har fået rullet og trækker i genakkeren, så det var noget bedre genakkersætning. Ja, fordi de var hurtigere til at rulle på dem. Ja. De sidste her. Så skal vi bare se et puff. Yes, det går hurtigt. Og genakkeren. Fuck, der trækker den. Og den trak faktisk før. Det var flot. Den skal lige lidt højere op. Ups. Det var lidt langt. Og forspor. Ja, det var en flot mærkerunding af træerne. Og 8'eren går til den anden side. Det er det. Og nu bliver der plejet plads. 17. Ui, det er godt sted. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sekunder til første båd. 10 til næste. 12 sekunder til næste båd. Og ja, 17 sekunder til sidste båd. Der er mere fart end sidste båd. I træerne. Ja. Hold op. Meget noget fart. Ej, de lå lidt i lorteluften. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Der var nogen, der var lidt langt over der. Båd nummer 8 for tidlig, og båd nummer 9 Båd nummer 8 var gik den forkerte vej rundt. Båd nummer 3 fik den bedste start. Og det er godt op
mandater er jo et stykke op til linjen, ikke? Det er jo bare at komme op af. 30 sekunder. Jeg skal nok komme op af her. Nej, jeg er for tidligt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. Ja, nummer 9 og nummer 3 for tidligt, og nummer 8 ramte den lige. Nummer 9 og nummer 3 var for tidligt, nummer 8 ramte den lige som de skulle. Flot. Ja. Rulle. Sådan der. Yes. Ja. Ja, det var flot.